Hej, er du ryger? Ja, fandme ja. Du ved godt, rygning er pissefarligt, ikke? Det ved du noget om. Det er det altså. Nå, okay. Hvor tit ryger du? Jeg gør altid. Jeg gør også i bil, det er jeg ligeglad med. Hvordan har du det, når du ryger? Jeg er for vildt! Hvad skulle erstatte rygning? Nøgne damer, stripper og gulasch og billige bajer. Vi har en gave med til dig. Ja! Nu kan jeg ryge hele dagen. Jeg kan bare ikke stoppe med at ryge. Den holder ikke. Det er din skyld. 100% din skyld. Svin. Du kan gøre det. Du gør det. Og du kan gøre det godt. Bare du selv vil. Og du tror på det. Tro på det. Så kan det lade sig gøre. Tror du også, det kan lade sig gøre? Meld dig til gratis rygestopkursus. Scan QR-koden eller gå ind på bit.ly/rygekursus.